Hej, velkommen til Short. Så skal vi snakke om Street Drop No Chip Shorts. Her kommer en billede af foto på GoPro'en, som det kommer nu. Det kommer nu. Det her, det er en kirke i Bulgarien, og det her, det er en statue af løve i Bulgarien, så det har. Kommer der to mere af det her, to mere billeder af video, som i Bulgarien og flere i Bulgaria, som der kommer flere nu. Det her, det er i Bulgarien Målcentret, og det her, det er et udsigtshotel. Det var det. Hej. Så alt det der fotografi, alt det video, så er der nogle alt mulige billeder, som kommer nu, det der film kan se.